Vent, Sipper, var du der der? No. Nej, der var en på ferie. Sipper, du skal have været der den dag. Rolig. Jeg kan godt lide, det udvikler sig fra, at vi gerne vil have et video. Hvordan er det, hvordan kan man udvikle fra, at vi gerne vil have vinduet åbent til, at det skal jagte hinanden? Jeg skal have vand ud. Og det stopper. Og det kommer fra, at vi gerne vil have et vindue. Jeg har stoppet mit video. Fuck, hvor var det godt. Hvorfor sagde I ikke noget, hva'? Nu er I medmobber! Medmobber! Ej, hold nu kæft. Lad nu være med at Det gøre var dig, der jagtede ham med det. Lose, stop lose, wanna be me, snap that bitch. Det er ikke en pæt. Fuck, hvor er du heldig. Du fik det. Vil I bare virkelig gerne pine mig lige nu? Ja. Det var så godt. Jeg kommer bare på den. Stå lige i kassen. Mathias, jeg synes, at bliver mobbet, I må ikke gøre det. Det var ret sjovt, fordi det går om bag Lise og bare råbe helt sindssygt, men så fat i den tåle og ryster det. Lisa. Det er ret kedeligt at stå sådan. Det er nogle herklamme pizzaer. Lisa! Jeg har en kuglepen, og jeg er ikke bange for at bruge det! Jeg har pizza! Jeg er godt klar. Tyggegummi! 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 Pizza! Giv mig lidt Hvad gør jeg med en pizza i hånden? Du giver den til mig. Lisa, du giver den til mig. Han har ikke lavet penge. Åh, det ser sjovt ud herfra. Åh, mine fingre! Du skal lige den, jeg slår for! Jeg holdt dig i ryggen. Og der rygte du. Ja, flot, mand! Det sidder jo også omvendt, så. Godt lavet, Mathias. Det var fedt, hvis de hang på ryggen, når man dansede, ikke? Ja, det vil bare give en helt anden betydning af Åh, dansen. det er som at understøtte, at der er sådan en hiphop-agtigt. Hvem har knækket min negl? Mathias er død. Hvem har fuldkommen berserker? Hvem har knækket min negl? Hvordan berserker man en finger? Hans spørgsmål. Du trykker på 9. Nu dør Mathias op. Mathias, jeg har en stol. Jeg nåede ikke at få det derinde. Jeg troede, det åbnede sig selv. Saven. Jeg troede, det åbnede af sig selv. Ej, hvis lige så godt skal jeg rykke op. Det lader det gå i stykker. Jamen, venstre, Mathias, skal du ikke klare det? Hallo, folkens. Det er næsten bedre til barna. Det er næsten bedre end at se barne. Okay, det er ret fed kommentar. Hvad er det, ægget splitter ud på? Mathias, min Jeg går lige over. Du køber selv en ny. Køb mig en nej. Right back, bitch! Det er lidt svært at købe en nej. Nej, du kan få de der falske Hvad laver du? Skal jeg have en kuglepen, hva'? Prøv på at give den bagfra. Nej, jeg klarede det. Du løb. Jeg har dig. Hvad vil du gøre? Jamen, så den knækker! Min pegfinger! Min pegfinger! Kan jeg huske dengang, jeg også forstod Mathias, der var ned? Det her ikke også? Hvad er det, den samme som Den der. Og så er det den der. Ja, og ærmer og... Og så klipper Frederikke. I stedet for at vurdere, den er blevet onaneret nok i dag. Den er blevet onaneret nok i dag. Så den her finger. Og så klipper Frederikke den, og så... Mathias!
der ser ikke skræmmende ud. Gør det her! Skills. Bitches er færdig. Lige på kornet! Enemy spotted. Er det noget, du vil også nu? Skal slå dig nu? Nej, men din nummer må ikke slå. Men min nummer. Det var bare underligt, det der. Han skulle færre, mand. Don't, ikke den vej! Hvorfor bliver han ikke bare i midten, hvis han... Jeg kan lide. Det der er helt tiden. Okay, vi får åbnet en af de her igen. Så du kan sikkert sjovt, det der du så bare åbent. Jeg snakker med ham. Mathias, Du vogte det med mit... jeg kan godt lide at gå rundt her. Mathias, bare løb armene op, ikke? Tag slagene. Åbn vinduet. Held og lykke. Ja, held og lykke. Du gør det. Du gør... Gør det! Den virker næsten! Og så kom Marika lige det. Jeg kan lige komme og vælte ned og stoppe han op lige fra Åh, min tære! Kom lidt. Og så stopper han lige. Åh, mand. Hallo. 1-0 til Gule. Okay, så skal vi prøve at lukke det. Mathias, kom så! Nej! Jo, jo. Billedet er slut. Det er Nej. rundt for evigt. Det kan, hvorfor stopper du ikke den film? Og så hvis der er, så kan du tage en til. Hvad? Du har 7 minutter. Hvad? Hvorfor snukker du ikke tage til? Fordi det skulle være fedt at se en eller anden vild video, hvor det går fuldstændig amok. Et dyr! Yes, man! Der er stadig et åbent. Bange for at bruge det! Der er altså stadig et åbent. Fuck det. Ja, det burde... What the fuck, Lisa? Du kan ikke lave det der igen. Du må kun bruge det en gang. Du må kun bruge et træk en gang! Jeg faster det på den brølte udstykke. Tak fordi du skrædte min stol derinde. No GPS. I got a swag. Mikkel, swamp, nej, Gule. Mathias. Swamp, for det første, du Mathias swamp, og det betyder en sump. Det er ikke sponge. Tværpenge. Nej, det er sponge. Det er lykkenis, at det går hurtigt. Nej, jeg har bare købt Og så sig, Lisa er min gud! Lisa er min gud! Men Lisa er min gud! Lisa. Hvem du kysser min fod? Lisa er min gud! Lisa, ligesom med Patrick Du må ikke Hammer og holde Lille fast Kaja. i. Hvem er din gud? Hvem er din gud? Men du er jo fucking sød. Ja, tillykke, det er ikke dig, der er søde. Kys! Kys! Nej! Jeg har den med din gud. Jeg bliver taget så hårdt i røven. Lisa! Lisa! Mand, dør! Hun er aggressiv. Altså, De der sorte streger også før. jeg ved ikke. Nu kan bare lige have få! What did you want to say? Hallo, kan vi ikke lige vente? Jeg har lige mobilpause her. Ja, vi kører på igen. Ja, du må Jeg har mobilpause. 7. eller 8. B's frikvarter. Ja, faktisk. Wait back! Jeg skal dræbe den der. Den er blevet hyggelig at se Jeg senere. kan godt lide det der, det var det Det stadig. ikke så lang tid. Det bliver Mikkels nye masturbation video. Okay. Det er min pæk! Nej. Ikke, nej. Det var nej!
slager dog. Fisk på krogen, siger hun, og så har hun sig selv på krogen. Det er lige, hun er en fisk, eller hvad? Hun er lige selv lidt, siger hun var fisk. I lige tog den en gang. Nej, det er stadig mig. Nej, Mathias er klar til at dække slaskerne. Jeg ved godt nok alt det, men nu er det. Gå! Se du. Starter lille, mens du er stor. Det er så med Mathias. Starter lille og slutter stor. Det er samme med Mathias. Nej, den bliver bare lille. Starter stor. Yes. Nej, starter lille slutter. Jeg vil faktisk med at sige, starter stor. Nej, starter okay størrelse. Bliver større. Mathias, kom. Der sker noget i kroppen, Er du bange? og den bliver lidt slap igen. Er du bange? Det er mega fint pis. Kan du gøre sådan her, Mathias? Nej, jeg står bare. Jeg har ikke trykket endnu. Jeg har ikke trykket start endnu. Stand op så. Og så gør sådan her. Du gjorde det lige, din kraft idiot. Hvad? Jeg gjorde det ikke sådan her. Nej, nu gjorde jeg det. Hvorfor er han så dum? Hvorfor? Fordi jeg kan godt lide. Nej, jeg er da klogere end ham. Og fordi jeg nyder at imitere dig. Tør du ikke mere, var Mathias? Jeg synes bare, I er klamme. Jeg er sgu da træt, mand. Jeg vil ikke se dig til boksetræning, hvis det er efter den her, mand. Jamen, det jeg er ikke vant. Okay, nu må jeg faktisk gerne åbne vinduerne, for nu er det kæft. Nej, nu lukker I dem. Jeg har ikke været til træning i en uge. Nej, det kan man godt se. Lisa. Åbn det. Lisa, luk det. Jeg tager lige det. Nej, jeg skal lige dække flasken ham. Skrid med dig. Ja, det kan jeg så ikke. Jeg vil gerne se dig løbe. I har. Okay. Jeg tror stadig ikke, at jeg føler det. Vent, jeg har telefonpause. Der er din telefonpause. Det er ikke mig, Mathias. Okay, du på temple run. Der er gået kraftidiot i den. Okay, så er det trist. Vi er ikke triste, Malte. Jo. Det er derfor, så du. Og så Rune her går bare spise på mig. Kig på min. Nej, jeg kan ikke se på din vinkel. Du kan kigge på min. Det er fucking svært at kigge på din. Og jeg kan se min egen finger. Ej, hvad er det, du gør? Filmer du det? Det er besværligt, det her. Ej, hvor nice. Kunsten er at filme. Mikkel, de skal også filme fremad, så jeg kan se, hvad der sker, ikke? Du kan... Okay. Frederik, sig lige hej. Fuck ja. Tak.